Ja. Vi skal vise den her form, som handler om acceleration i fysik. Og vi antager, at vi går ud fra nogle målinger, som vi har fra målen, som vi har været prøvet. Og så antager vi, at loopet i det mål, det er en jævn cirkel. Det er det dog ikke i virkeligheden, fordi at cirklen er udbredt en lille smule hernede i bunden for at undgå høj G-kraft. Højden af loopet, det er 20 meter fra jordens top, og det vil så sige, at det er en cirkel, der har 4 meter og 20 meter, altså har den radius 10 meter. Vi ved, at inde på hjemmesiden, der står der en tophastighed i de mål 77 km i timen, og vi antager, at tophastigheden det er, når vi er på vej ud igennem loopet, det vil sige her, så når vi gør vores tophastighed. Vi skal lige regne vores tophastigheder til meter sekund, som er en enhed. Vi siger 77 km i timen, divideret med 3,6 km i timen per meter per sekund, og så får vi V med 21,1. Vi havde nogle målte resultater, hvor vi havde målt vores acceleration i toppen, så vi kan se vores kraft derovre. Det her, det er en funktion af højden. Du kan se her, der har vi en højde af lavest. Det her er loopet. Så vi kan se her, der er højden af lavest her, cirka 15 sekunder, så har vi accelerationen, der er max. Og det er der 5G. Vi ved, at 1G er lige 9,82 meter per sekund i anden. Så derfor regner vi vores G op til accelerationen i sekund i anden. Og vi får 5 gange 9,82 meter per sekund i anden. Lige 49 gram i meter per sekund i anden. Så er det vores mål til acceleration. Vi indsætter så vores tal herovre fra i den her form. Og gør vi herovre, så kan vi se, at har vi vores hastighed i anden, divideret med radius, og vi får så en beregnet acceleration på 45,75 meter sekund. Hvis vi så sammenligner de her to resultater, så kan vi se, at der er ikke særlig stor afvigelse. Vi kan se, at den her, der er kun 4 meter sekund af den forskellige acceleration. Og hvis vi tager i forhold til viste fejlkilder og så videre, så kan vi se, at det faktisk er nogle ganske lille resultater. Altså har vi vist, at det er det. Hvis jeg kan bare noget.